Med en sejr på 79-76, der vinder Bakken Bears det danske mesterskab i kamp 6, 4-2 samlet, og dermed så vinder de deres 12. mesterskab i historien og bliver den mest vindende klub i dansk basketball nogensinde. Tak for en rigtig god sæson. Vi glæder os til at se jer alle sammen til en start i næste sæson. Jeg gør, hvad jeg vil, fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem. Ikke et moment, jeg har misset. Som Josef siger, så er vi halvvejs igennem pisset. Som da vi blev blodsbrødre som børn, i tanken om, at alt der kunne gå galt, skulle gøres. For livet, det skal skrives med ar, så jeg skal ikke være ren, når jeg går herfra. Selvom jeg kom så perfekt fra start, og jeg er glad for, at min mor kyssede min far. For jeg skabte kærlighed om at indskyde. Har det som at gå til venstre, når jeg træder ind i flyet. Og smiler til engelvis i skyerne. For alting sejler, men vil ikke styre det. Og jeg kan ikke få mine hænder ned som en junkie på kørebanen i midlertid. Men de kigger ikke på mig i dag, fordi jeg fucked up. Kun fordi jeg gør det godt nok. Så får vi altså Red Wings og en over ryggen på Mike DeVorik. Der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem. Hvis jeg skulle have været død, ville jeg ikke være her. Så fuck min afhængighed for at dulme smerte. Og alle jer, der talte om at ende mig. Jeg er ikke større end livet, men jeg er større end dig. For I er stadig på hele flasker i hårde tider. Selvom festen den er slut, og vi er taget videre. Så nu er der kun pis, hvor I hænger. Ja, fucking jeres film, jeg har set, hvordan lortet ender. Jeg er faldet ud med et par gode venner. Og vil ønske, man kunne ændre, hvad man erkender. For vi gik hver vores vej, men jeg kan ind imellem godt, at jeg var godt dig. 3,5 sekund tilbage. Svendborg bagud med 1 point. Bravo. Og det har aldrig været meningen, det skulle være let. Så jeg tror sgu, jeg bliver her igen. Kampen slutter. Bolden bliver kyldet op i luften. Der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem. Chris Nielsen endnu en. Og han sætter den. Chris Nielsen. 3 træer i træk. Han er tilbage. Chris Nielsen. Det er en følelse, der kunne løfte hvert et glas. Jeg bliver stående gennem alting. For en smule modstand er jeg vant til. Tænk, det tog mig et halvt liv og fat, at tiden løber ud. Jeg gør, hvad jeg vil, fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat. Nybo, Tegnborg, I skal have med DM. I nat, ja, vi går ikke hjem.